Hej igen, Chris fra Cirka Kropsterapi. Jeg er lige færdiggjort min klient, den sidste klient i dag. Og det kom så ind ud af det opslag, jeg skrev for et par dage siden omkring smerte. Det havde vi en snak om i dag. Og den her smerte, den her klient har holdt på, er helt klart en kæmpemæssig, sådan følelsesmæssig smerte. Og det blev bare tydeligt for mig og for klienten, at hvis vi tør kigge på den her smerte og give den et liv, belyse det, så transformerer smerten sig. Smerten bliver ikke væk, og det er heller ikke det, vi skal med smerte. Vi skal ikke af med smerte, men vi skal transformere smerten til levet liv, til erfaring. Så det er stadig en del af klienten, men det er håndgribeligt, og vi kan se på det på en helt anden måde. Det er ligesom blevet et pejlemærke, eller en information, eller en form for intelligens, som kan bruges til at finde ud af, er vi på rette vej, eller er vi på vej ud af et sidespor igen. Hver gang der er smerte, så er der noget, der skal ses på. Så er der noget i vores i vores underbevidsthed, som snakker, om det er i kroppen, eller det er op i vores sind, eller det er i vores følelsesmæssige del. Så er det noget, der skal belyses, det er noget, der skal have sit liv, det er noget, der skal have plads til at udfolde sig. Det er en eller anden form for sprog, hvor der er noget, der banker på og siger, hey, der er noget, der ikke fungerer her. Og igennem terapi kan det blive virkelig, virkelig tydeliggjort. Hvad er det, der skal ses på her? Hvad er det, der ikke fungerer? Fordi vi oftest render rundt os mennesker i sådan en underbevidsthed omkring, at smerte, det er bare noget, der skal enten gemmes væk, eller også så skal det spises væk i form af piller og sådan nogle ting, eller også så skal det trykkes væk og trænes væk, fordi at vi ikke kan lide smerten. Så når vi vender den om og siger, at smerten er meget, meget velkommen, fordi den vil os noget helt særligt, så sker der en kæmpe forløsning. Den her klient har dykket ind i det her meget, meget smertefulde område 3 gange, 2 gange, 3 gange. Nu gik vi ind i rummet igen, og der var stort set intet tilbage af den her dybe, dybe smerte inde i hjertet, som der var før. Nu er det blevet en anden form for intelligens og tilstedeværelse og respekt for det liv, der er der på en eller anden måde. Og klienten er absolut blevet noget mere fri, og ikke, fanget af det her smertefulde, den her smertefulde oplevelse, der var. Vi er ikke færdige nu. Det tager nogle sessioner mere, hvor vi skal udfolde det mere, hele det mere, men det er i hvert fald ret fantastisk at se den her klient, som virkelig være meget, meget mere fri af den fangethed, der var indfør.